for tall and just my type. God aften og velkommen. Mit navn er Tanja Bynke, og jeg er jeres vært i aftens program Boycott, Star Stripes and Smørbrød. Jeg går tit og tænker på, hvad i alverden skal vi egentlig stille op med USA? Og det har jeg en fornemmelse af, at der er mange andre, der har det på samme måde. Specielt i de her forvirrende tider. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig at stille spørgsmålet. Hvad betyder det for unge danskere at boykotte amerikanske varer, og kan det overhovedet gøre en forskel? For at hjælpe os med at finde svar og blive lidt klogere, så har vi inviteret Anita Wium Jørgensen ind i studiet i dag. Hun er direktør for Danske A-kasser. Men inden at vi forhører os hos hende, så vil jeg godt lige præsentere for vores panel, vi har stående herover. I aftens panel, der har vi Oscar Ingvartsen. Han er ungdomspolitiker i Danmarksdemokraternes Ungdom. Og lige ved siden af ham, der har vi også besøg. Det er Sebastian Grubrig, og han er ungdomspolitiker hos Socialistisk Folkepartis Ungdom. Velkommen til jer begge to, og tak fordi I vil være med. Tak. Lad mig lige starte helt kort og høre jer. Hvad kan I ikke undvære af amerikanske varer? Oscar, lad os starte med dig. Jeg ved faktisk ikke, hvor jeg skal starte. Altså, alt det amerikanske slik, amerikanske drikkevarer, mange IT-løsninger kan heller ikke undvære i min hverdag. Der er ufattelig meget, som jeg tror nærmest alle danskere ikke vil kunne undvære. Derfor så synes jeg jo helt grundlæggende, at man skal overveje meget kraftigt, om man skal lave et boykot på amerikanske produkter. Ja, Sebastian, hvad siger du til det? Jeg har jo den fordel, at jeg altid har foretrukket faktisk Kondi frem for Coca-Cola, så på den front, der er jeg allerede ligesom foran nogle andre. Men hvis jeg skulle nævne noget konkret, så skulle det nok være en ny computer. Jeg har ikke råd til at skifte væk fra min MacBook. Rigtig godt besvaret der. Så vil jeg godt lige sige, inden vi går alt for godt i gang, så lad os lige se, hvad der har fået os hertil. Danskere er begyndt at boykotte amerikanske varer, siden Donald Trump blev genindsat her den 20. januar. Men hvor meget har han egentlig nået? Lad os se på det. Donald Trump spilder ikke tiden og går direkte i gang med at underskrive en række nye dekreter. The next item here is the withdrawal from the Paris Climate Treaty. Drill, baby, drill. Han erklærer blandt andet immigrationen for en nødsituation og benåder 1.500 dømte fra stormløbet på kongressen. Full pardon. Elon Musk er blevet valgt af Donald Trump til at stå i spidsen for det såkaldte Doge, der skal gennemføre drastiske nedskæringer i regeringen. Trump vil udvide USA's territorium. One way or the other, we're gonna get it. Mr. Trump, off. You are never going to want to be a part of you. You're gambling with World War III. Trump havde lovet, at han ville afslutte krigen i Ukraine på 24 timer. Men det gik ikke helt som planlagt. Do you own a suit? The U.S. will take over the Gaza Strip. Trump starter en toldkrig. Gengældelsestolv på lande verden over. European Union, they're very tough. The global economy will massively suffer. Uncertainty will spiral. Efter stor kritik pauser Donald Trump toldplanerne i 90 dage. And we will make America great again. God bless you. Nu skal vi lige dykke lidt længere ned i, hvordan situationen står til. Som sagt, vi har Anita Wium Jørgensen i studiet med os i dag. Dansk direktør for Danske A-kasser. Velkommen til dig. Tak skal du have. Hvorfor tror du, vi pludselig ser en stigende lyst blandt de unge for at boykotte amerikanske varer? Jamen altså, jeg tror, den danske ungdom er meget politisk bevidst, og man kan sige, det der med at boykotte varer, det er jo noget, man har set op igennem tiden. Altså, man boykottede jo fransk vin i midten af 90'erne, da der var atomprøvesprængninger på nogle stillehavsøer, man boykottede Sydafrika under apartheid. Så det er jo, hvad skal man sige, et legitimt politisk våben at bruge, som også gør, at man som ung kan ligesom vise, at man handler i dagligdagen. Nu siger du selv ung. Tror du, at den ældre generation er omstillingsparat nok til at droppe amerikanske varer? Kan det have konsekvenser? Jamen altså, jeg tror sådan set både de unge og gamle, som er meget bevidste om altså, det, der foregår i USA i øjeblikket. Det, der er udfordringen med amerikanske varer, det er jo, at nu hørte vi det også ved de to panelister lige før. Altså, der er nogle ting, der er lette at lade være med at bruge. Man kan drikke en anden slags sodavand, men der er jo også nogle ting, der er svære. Altså, for eksempel de sociale medier, Facebook for eksempel. Ikke? Ja. Det er på Facebook, man har de grupper, der siger, at man skal boykotte amerikanske varer. Det er jo en lille smule det er svært at komme ud paradoksalt, kan man sige. Ikke? Jamen i den sammenhæng,
Hvor dybt forankret er vi egentlig i det amerikanske, altså både når det gælder varer og kultur? Er det overhovedet realistisk at fravælge? Jamen, altså, vi er jo meget... Altså, nu kan man sige, nu for eksempel, så snakker man om boykot Coca-Cola, men det bliver produceret i Fredericia. Altså, af de danske bryggerier. Det er selvfølgelig et amerikansk mærke, så på den måde, så er det jo ikke sort-hvidt. Altså, varer og tjenester hænger meget sammen, og man kan boykotte nogle amerikanske varer, der er produceret i USA, men som har delkomponenter, for eksempel fra Danmark. Så vi er meget flettet ind i hinanden, og det, på den måde er det svært at ramme den lige på bolden, kan man sige. Ja. Tak, Anita. Vi har valgt at teste ideen i praksis, og derfor så har vi sendt vores tilrettelægger ud til en ung dansker, som skal prøve at blive udfordret på en hverdag helt uden amerikanske varer. Lad os lige se, hvordan det er gået til. Godmorgen, Jennifer. Din telefon den er hermed konfiskeret. Den er fra Apple. Og du må ikke bruge amerikanske varer i dag, så du får den her i stedet for. Fedt. Vil du med, eller? Ja, tak. Hvad skal du til i dag? Jeg skal i skole. Skal I med der også, eller? Men det der, det må du jo ikke bruge. Har du glemt, hvorfor jeg er her i dag? Du må jo ikke bruge amerikanske varer. Og det her amerikanske varer? Det er jo nemlig tro, det er. Jamen, hvad skal jeg så på? Dem her. Nej. Dem her. Ja, det må du gerne. Det er dansk. Okay, tak. Jeg skifter lige uden kamera. Ud. Vent. Det der, det er jo Colgate. Det må du ikke bruge. Hvad skal jeg så bruge? Ja, du kan få den her. Hvad er det der? Fars bil. Jamen, Tesla, det er jo også amerikansk. Fuck. Hvad med den der? Ja. Den er i hvert fald ikke amerikansk. Altså, det er jo sådan cirka 10 år siden, jeg sidst har cyklet. Lad os gøre det. Har du også en lås til den og sådan noget? Nej, den er amerikansk. Ej, hvor bliver det en lang tur til skole, det her. Det går ondt i røven allerede. Nu har vi lige set, hvordan en hverdag hos en ung dansker ser ud uden amerikanske varer. Sebastian, hvilke udfordringer ser du i, at mange unge i dag er dybt afhængige af amerikanske produkter? Jamen, der er jo forskellige udfordringer, som du selv siger. Der er at Trump tror os på vores sikkerhed, ikke? Altså, det er ikke fedt, at man går rundt med en telefon i lommen, hvor amerikanerne kan opsnappe al vores information, når han så samtidig tror vores sikkerhed i Grønland. Noget andet af klimahensyn, for eksempel. Det er ikke særlig godt for klimaet, at vi shipper alle de varer fra USA, og derfor vil det jo bedre at bruge europæisk. Ja, der er generelt bare rigtig mange udfordringer, som du selv nævner. Ja, Oscar, kan mere samarbejde med EU ikke være et alternativ? Hvorfor er vores handelssamarbejde med USA så vigtigt? Jo, selvfølgelig kan det være et alternativ, men man må også bare anerkende, at USA har nogle teknologiske løsninger på rigtig mange områder, som EU ikke kan levere i dag. Og det er også derfor, jeg jo blandt andet går ind for, at vi styrker EU, og vi også sammen, altså EU-landene sammen, tager nogle lån, vi gældsætter os, så vi på den måde kan investere flere penge i at få udviklet og være innovative, så vi på den måde kan konkurrere med de amerikanske alternativer. Ja, Sebastian, hvordan tror du, at et boykot vil påvirke vores handelsrelationer med USA i det lange løb? Altså, er det her en kortsigtet løsning på et komplekst problem? Det kommer meget an på, hvordan situationen ser ud i USA om nogle år. Det kan være, det er en langsigtet løsning, hvis situationen ikke ændrer sig, desværre, i USA, og de ikke bliver klogere. På den anden side set, hvis det rent faktisk har den effekt, som vi ønsker, at det får amerikanerne til at ændre valg, og de vælger en mere normal præsident, lad os sige det på den måde, jamen så behøver det kun være en kortsigtet løsning, og ikke nødvendigvis påvirke vores handelsrelationer mange år ude i fremtiden. Ja, og Oscar, skal vi som nation finde os i den her stormagt, som USA jo er? Hvornår tror du, at et boykot ville kunne fungere som en rimelig modsvar? Altså, jeg tror bare, man må anerkende, at det er vilkårene, at vi er et lille land, der bliver trynet af et stort land. Ja. Det tror jeg bare er faktum, og det må man finde sig i. Hvor meget skal vi presse, altså hvor meget skal USA presse os, før at vi går hen og laver en helt stor ændring i vores hverdag? Jamen, det er jo op til det enkelte individ selv at vurdere. Jeg synes jo helt grundlæggende, at hvert individ, hver borger må selv opgøre, om vedkommende har lyst til at ændre i sine forbrugsvaner grundet det, der sker over på den anden side af Atlanten.
så det er jo op til folk selv, må jeg ærligt bare sige. Jamen, I skal have tusind tak for jeres input indtil videre. Jeg bliver i hvert fald væsentligt klogere af at snakke med jer. Men vi vender tilbage til jer lidt senere, fordi nu skal vi høre lidt musik. Go someday, take me to New York. I'd love to see LA. I really want to come kick it with you. You'll be my American boy, American boy. He said, hey sister, it's really, really nice to meet you. I just met this guy who's 5 foot tall. I just might say. Ja, men det lyder jo dejligt. Nu har jeg flyttet mig ned blandt publikum for at høre deres mening. Og lad mig lige starte med dig, Kasper. Hvilke amerikanske produkter bruger du mest i din hverdag? En MacBook. Og en iPhone. Og en iPhone. Så alt det teknologiske. Og er der en af dem, som du absolut ikke kan undvære mere end den anden? Nej, jeg vil gerne beholde begge dele. Du vil gerne beholde begge dele. Så skal jeg også lige høre dig, Signe. Samme spørgsmål. Det er nok også min iPhone. Og så et mærke, der hedder The Ordinary. Ja, det er det er noget ansigtscreme. Det er sådan en... Og der er ikke nogen af delene, du vil undvære? Nødigt. Nødigt. Altså. Jamen, det er også helt i orden. Det er helt i orden. Jeg siger tusind tak til jer begge to. Vi har også sendt vores reporter Emma ud for at snakke med nogle unge danskere om netop det her emne. Så lad os høre, hvad de absolut ikke kan undvære. USA er overalt. I lommerne, på hovedet og på skammen. Men hvad hvis vi sagde nej tak til amerikanske produkter? Vi er taget ud for at spørge danskerne, om de vil kunne leve med et boykot af USA. Hvilke amerikanske produkter bruger I jeres hverdag? Pepsi Max. Red Bull. Cola. Alt det der. Pepsi. Jeg har også en cola-køleskab derhjemme, som jeg bare har på det værelse. Sodavand og snacks. Altså Coca-Cola har været et kæmpe dilemma i vores familie. Hvad tror du vil have sværest ved at undvære? Pepsi Max. Facebook, Instagram. Det kommer heller ikke til at skifte væk fra. Altså min iPhone og min AirPods. Det er nok min telefon, for den bruger jeg dagligt. Min telefon. Ja, min telefon. Altså Apple, det skal nok få USA. Det er jo fordi, de er smarte, de er innovative. Altså, de har ligesom fundet for de her ting, som ingen andre har. Jeg tror bare, sådan, nu sidder de fast, og det er sådan det, vi bruger, så gider vi ikke rigtig at skifte ud. Sådan, nu er det bare blevet en del af vores hverdag-agtigt. Når I ser de ting, der sker i USA lige nu, hvad tænker I så, at man kan gøre som dansker? Altså, jeg tænker, man kan altid støtte lokalt, ikke? Jeg ved, Selling Group har det der med, så har de der stjerner på deres prisskilte. Så køber jeg det med sorte stjerner. Fordi... Der er jo stor snak om det her med boykot af produkter og alt sådan noget, men jeg føler faktisk, det går ud over, specielt når Carlsberg producerer for eksempel ting som cola og alt sådan noget, så føler jeg faktisk, det går ud over danske arbejdspladser, hvis man boykotter det. Som I kan høre, så er de unge danskere altså ret afhængige af både deres iPhones, men ikke mindst også deres Coca-Cola. Så ville et boykot af USA overhovedet være realistisk? Nu er vi tilbage hos dig, Anita. Jeg kunne godt tænke mig at høre dig. Hvad tænker du om det, vi lige har set? Bør vi begynde at gå mere aktivt efter eksempelvis europæiske varer? Altså, det er jo op til den enkelte, men jeg synes i hvert fald, der er noget i forhold til, der er nogle produkter, hvor man, hvad skal man sige, umiddelbart bare, altså, selvom man er glad for sin iPhone, så kan man måske finde noget, som ikke er amerikansk. Men der er nogle steder, hvor vi er meget sårbare, hvor det faktisk er svært at finde nogle alternativer. Altså, det kan være teknologiske produkter, altså meget af det IT, vi bruger, det er jo produceret i USA. Det er jo mega sårbart, hvis den amerikanske præsident, han går mere berserk, end han allerede er gjort, kan man sige, ikke? Og hvis man ser sådan, hvad skal man sige, sikkerhedspolitisk, så er det jo også sådan noget som våben, hvor vi jo ikke producerer nok i Europa, og også energi. Altså, så der er sådan nogle, hvad skal man sige, der er sådan nogle, sådan på den store klinge, nogle ting, hvor vi ikke bare kan vælge nogle andre ting. Og det synes jeg, det er jo klart, at man køber ikke våben som individ, men politisk, der er det i hvert fald noget, man bør have fokus på. Ja. Er det ikke svært for den enkelte forbruger at holde styr på alt det her? Jo, det er da mega svært. Altså, og nu kan man se, er der en supermarkedskæde, som har begyndt at mærke varerne, og det må også bare sige, hvis man vil være en bevidst forbruger, så kræver det, at man får hjælp af supermarkederne, måske også politikerne, til at træffe de rigtige valg, for det er meget uigennemskueligt. Jamen, jeg er meget enig, fordi jeg selv med stjernerne har været i tvivl i en længere periode, om det var europæisk eller om det var amerikansk, når stjernen var der, fordi den er så amerikaniseret, den stjerne. Men så er det vores eget ansvar at gå ud og lave noget research på den amerikanske side, Google for eksempel?
både og. Altså, jeg synes jo, enhver har ansvar for sig selv og også research, men det er bare svært, og det er uigennemskueligt, og man kan sige, ting, som sagt, handel i verden hænger meget sammen, så man bliver også nødt til at få hjælp til at træffe de rigtige politiske valg. Og det har man jo også, hvis man gerne vil træffe klimabevidste valg, eller miljøbevidste valg, eller dyreetiske valg. Altså, det er svært gennemskueligt, og det har man brug for hjælp fra producenter og supermarkeder til at gøre. Ja. Jamen, tusind tak, Anita. Hvor bevidste er vi egentlig om, hvad vi køber? Og kan vi overhovedet smage forskel på amerikanske eller danske varer? Det skal vores forsøgsperson Jennifer nu finde ud af. Ja, jeg har nemlig stillet mig herud og har fået serveret en masse forskellige snacks. Nogle af dem er fra Danmark, nogle af dem fra USA, og det er så min opgave nu at prøve at smage på dem og se, hvad kan jeg bedst lide? Og det vil jeg så afgøre med de her stjerner. Så lad os kigge på den første her, vi har noget chips. Noget, der umiddelbart ligner en Dorito, er det, hvad jeg kender den, som er den amerikanske. Lad os prøve at smage den her. Den her, den er umiddelbart perfekt trekantet, så derfor vil jeg jo først tænke, det må være amerikansk, fordi den er så perfekt, men lad os prøve at smage på den. Der er godt knas i den. Det smager lidt af ost. Lad os prøve at smage den anden herovre. Der er jo sådan lidt mere krydderi på, kunne det godt ligne lidt, ikke? Altså, de smager jo rimelig ens, faktisk. Men jeg vil sige her til sidst, smagen forsvinder hurtigere fra den herover, så vi giver min stjerne herover til. Så næst har jeg fået noget cola. Og den ene er jo, som sagt, amerikansk, den anden er dansk. Lad os bare starte herovre. Den dufter meget sødt. Den er meget sød, og sødmen hænger ved ret længe, faktisk. Lad os lige prøve den her. Den er nærmest sådan lidt mere sur i det. Det kan også være på grund af ostechipsen, man bliver jo lidt forvirret, men umiddelbart vil jeg faktisk... Igen er de faktisk rigtig, rigtig lige, synes jeg. Jeg tror, jeg vil sætte min stjerne herover, fordi den har ikke helt den der samme kvalmende sødhed. Så der går vi herover. Til sidst så har jeg fået noget barbecue-sovs her. Jeg kan lige vippe den lidt, så man kan se ned i skålene. Der er nogle pomfritter med, så jeg simpelthen kan få lov at smage på lidt af hvert. Og det ser jo bare super lækkert ud. Ja. Det smager som barbecue-sovs. Det er ikke så meget til barbecue-sovs. Men det behøver man jo heller ikke at være for at vurdere, hvilken man bedst kan lide. Den her over er faktisk meget sødere. Meget sødere. Den her over var som om, den mangler lige noget kød på en eller anden måde til. Nu har jeg jo så fået serveret pomfritter til, så jeg vil have min stjerne herover. Sådan har jeg simpelthen valgt at sætte mine stemmer. Og du kan jo prøve derhjemme, hvis du har lyst til at se, om du kan boykotte USA. Ikke. Altså, jeg tror bare, man må anerkende, at langt de fleste danskere når frem til samme erkendelse som den kære rapporter, nemlig at amerikanske produkter er langt bedre end dem, vi kan producere i Europa, og især i Danmark. Altså, nu prøvede jeg selv at smage en Jolly Cola efter det, hvad kan man sige, verbale overfald, Donald Trump lavede på Zelensky. Og jeg synes ikke, at Jolly Cola smager specielt godt, det må jeg bare sige. Og nu drikker jeg jo ligesom partiformanden 1,5 liter sodavand hver dag. Så det er jo noget, der har ret konkret betydning for mig. Sådan er det. Ja, men jeg tror bare, man må anerkende, at Amerika er bedre, USA er bedre til at producere varer, end vi er. Hvad tænker Sebastian? Ja, der er jo ikke nogen, der har sagt, at et boykot nødvendigvis skulle være nemt eller nemmere, end ligesom at indtage det, man oprindeligt havde tænkt sig at gøre. Så jeg tror egentlig, det giver ret god mening, at vi foretrækker rigtig mange af de her amerikanske varer. Ellers vil det være noget nemmere at skifte over. Så
Jeg ser det ikke som det store problem, at vi foretrækker dem. Jeg tror på, at i det lange løb, så vil vi selvfølgelig udvikle noget, der er bedre end det amerikanske her i Europa eller lokalt i Danmark. Så det er ikke problematisk for mig i hvert fald. Vi ser et stort skift, hvor flere vælger danske varer frem for amerikanske. Oscar, giver det ikke mening at styrke de danske virksomheder og vælge danske varer? Jo, for nogen, men for mig giver det da mest mening at tage det, jeg bedst kan lide. Og jeg kan bedst lide eksempelvis en Coca-Cola frem for Jolly Cola eller Cola Zero, fordi at, som man kan se, så præfererer jeg bliver nødt til at præferere Cola Zero. Men jeg tror bare, man må anerkende, at langt de fleste danskere kan godt lide amerikanske varer. De kan bedre lide amerikanske varer, end de kan lide danske. Og det tror jeg også udarter sig i deres forbrugsvaner, og vil stadigvæk gøre det, også selvom at Donald Trump opfører sig som en idiot. Jeg knytter lige en kommentar, du ser skide godt ud. Oscar, det skal du slet ikke lige måde. Tak for det. Sebastian, skal vi også kassere de amerikanske varer, vi allerede har i hjemmet? Altså, hvor går grænsen? Nej, det synes jeg ikke nødvendigvis, man skal gøre. Man skal, som min moddebattør tidligere kom ind på, gøre det, der er rigtigt for en. Som sagt, så har jeg ikke, eller det tror jeg, at de fleste danskere har råd til at skifte alt deres elektronik ud i hjemmet. Jeg synes også, det vil være rigtig dårlig idé for klimaet, hvis vi lige pludselig skulle til at købe alt muligt nyt elektronik i hjemmet. Så nej, du skal gøre det, du kan i den omfang af det, du kan, uden at forbruge mere, end du ellers havde tænkt dig at gøre. Ja, godt. Til jer begge to, meget kort svar, så vil jeg gerne høre jer. Kan I undvære amerikanske varer? Fuldstændig. Bare som eksperiment. Oscar? Nej, selvfølgelig ikke. Det kan jeg da ikke. Overhovedet ikke? Nej. Heller ikke som en lille fantasi? Nej. Det var et dejligt kort svar. Det er ret udelukket, vil jeg sige. Sebastian, hvad siger du om det? Ja, idealisten i mig bliver nødt til at sige ja. Jeg tror ikke, der er noget, man ikke kan undvære, så nej, det tror jeg ikke, der er nogen varer, vi ikke kan undvære. Nej, det er også i orden. I har begge to super gode inputs. Vi vender tilbage til jer lidt senere i programmet, for nu er vi nemlig så heldige, at vi skal høre et dejligt nummer fra vores skønne husband. Salut! She's so nice, sweet like chocolate mixed with caramel and coconuts, and body soaked from water, hair falls down curly and white. From the tropical sea came and died into no life. Ooh, I heard she's down to fight. Ooh, the show a brand new sight. See her walking down the avenue. The heads they turn, but she's got a mind on something new. Determined, fierce, her eyes on price, so she's on fire. Such a lady who'll be the lucky one to hold her tight. Ooh, I heard she's down to fight. Ooh, to show a brand new sight. She will go far. Ooh, I saw it in her eyes.
Dejlig musik. Jeg har endnu en gang bevæget mig ned til publikum og sidder her sammen med Jonas. Jonas, efter alt det her, du har hørt i dag, er du villig til at lave total boykot af USA? Nej, det tror jeg ikke. Slet ikke? Hverken på tøj eller på dagligdagsvarer? På nogle ting måske, men på andre ting. Så hvilke ting, tænker du? Jeg vil kunne boykotte. Ja. Altså, jeg kunne måske undvære noget sodavand. Noget sodavand? Og så hoppe over til Jolly eller faktisk? Det kunne jeg godt, ja. Ja, spændende. Jeg har også Lisa her ved min side. Og Lisa, samme spørgsmål. Du må gerne holde den. Efter alt det, du har hørt. Ja. Kunne du så lave total boykot af eventuelt dit tøj eller din dagligdagsvarer? Jeg kunne helt sikkert undvære nogle ting. Jeg tror, jeg vil være mere bevidst om, hvilke varer jeg vælger, om det er amerikansk eller europæisk. Så jeg tror egentlig bare, jeg vil begynde at tænke meget mere over det. Jeg kunne helt sikkert ikke undvære min telefon, men jeg kunne helt sikkert godt undvære ketchup på USA og så tage noget fra Europa. Ja. Så vi har gjort det bevidste? Ja. Det synes jeg er et rigtig dejligt svar. Mange takker for begge jeres svar. Lad os vende tilbage til Jennifer en sidste gang og se, hvordan det går. Du kan bruge dem her i stedet for. Mener du det? Altså, da du kommer og lukker min computer, så havde jeg jo faktisk helt glemt, hvor afhængig jeg er af min computer. På en skala fra 1 til 10, hvor meget savner du amerikanske varer lige nu? Rigtig meget. En 10'er. Det er lidt forstyrrende, faktisk, at du står og skal til mig. Okay, vi ses bare senere. Da vi nåede til frokosten, så tænkte jeg jo, at jeg skulle på McDonald's. Og så står jeg foran det der skilt og tænker, det er jo også amerikansk. Så jeg går ned til pølsemanden i stedet for at prøve at se, om jeg kan finde noget dernede. Er din ketchup amerikansk? Om den er amerikansk? Det er dansk. Dansk? Ja, tak. Da jeg skulle handle ind til aftensmad, så havde jeg lidt svært ved at finde ud af, hvad er europæisk, hvad er ikke europæisk. Har du overvejet bare at kigge efter den der stjerneordning der? Stjerneordning? Hvad er det for noget? Prøv at se der. Er det en amerikansk eller en europæisk stjerne? Europæisk. Det er ret smart. Jeg har en med stjerne på. Det er luksus. Hold nu op. Altså, jeg synes jo faktisk, at jeg har oplevet, at der er ret mange erstatninger for mad og tøj, men det har været rigtig svært med sociale medier at holde sig fra det. Nå, tak for i dag. Så får du lige den her igen. Er der noget, du kommer til at ændre efter i dag? Altså, jeg har helt klart fundet nogle erstatninger for nogle amerikanske varer, men jeg tror ikke, det er dem alle sammen, jeg kommer til at smide ud. Så vi ses på samme tid næste uge, ikke? Ved du hvad, der tror jeg ikke, jeg kan. Desværre. Skal vi lige snakke om det, eller? Nu er vi tilbage hos dig, Anita. Lad mig lige spørge dig, hvad tænker du om det, vi lige har set? Udover en masse teknologi og dens infrastruktur, hvor er vi ellers afhængige af USA? Jamen altså, man kan sige, hvis man kigger på vores økonomi, altså vi sælger jo for omkring 350 milliarder kroner til USA hvert år, og vi importerer sådan set kun for omkring det halve. Så hvis vi helt holder op med at handle med USA, så vil det faktisk gå mere ud over os selv, end det vil gøre over dem. Og apropos det der med sociale medier og Netflix og sådan noget, så kan man sige, 2/3 af det, vi importerer fra USA, det er faktisk det, man økonomisk sprog kalder tjenester. Så man kan sige, det er det, der batter mest økonomisk. Det er ligesom altså IT-programmer, film, sociale medier og den slags. Så. Altså nu er vi jo et lille land, og hvis vi nu snakker om, at vi skulle boykotte, vil det så overhovedet, altså vil USA kunne mærke en forskel? Altså, USA's handel, altså salg til Danmark, det udgør mindre, eller lidt over en kvart procent af deres samlede eksport. Så det er jo ikke ret meget. Men man kan sige, der er jo også, en ting er ligesom det økonomiske, men der er jo også et politisk budskab i det, og man kan sige, hvis der er rigtig mange, der boykotter amerikanske varer, så sender man jo også et signal til danske politikere, europæiske politikere, og man sender også et signal til USA. Og hvis man så er ked af, at man ikke kan ligesom lægge amerikansk økonomi ned, så vil jeg bare trøste med at sige, at det tror jeg faktisk, Trump han klarer rigtig godt selv. Fordi økonomier kan ikke lide usikkerhed, og han skaber mega meget usikkerhed med trusler om toldsatser, og man kunne også se, at det amerikanske aktiemarked var lige ved at krakke, fordi at han begyndte med alt det der. Så man kan sige, man sender et politisk signal, og det at skade den amerikanske økonomi, det tror jeg faktisk, han klarer ganske udmærket selv. Men hvis der nu sidder en ung dansker derude, der gerne vil lige vise et lille signal og sige fra over for USA, har du så et råd til dem?
Jamen altså, jeg synes jo, man skal gøre det, man tror på. Så hvis man ligesom gerne vil boykotte amerikanske varer, så gør det. Altså det sender ikke kun det er jo ikke kun en økonomisk effekt, der er jo også en politisk effekt, og man sender også signaler til de danske politikere om, hvad man mener, hvad danskerne mener om USA. Så jeg synes bare, man skal klø på. Godt. Tusind tak skal du have, Anita. Og tusind tak, fordi du gjorde mig i hvert fald væsentligt klogere. Nu bevæger jeg mig lige over til vores paneldeltagere for at høre, om de stadig har samme holdning. Inden vi så småt runder programmet af, så vil jeg gerne høre jer begge to. Har I stadigvæk den samme holdning? Hvad synes I, vi som danskere skal gøre? Ja, jeg synes, vi som danskere, eller man som enkeltperson, har et moralsk ansvar for at sige fra over for det, som man synes er uretfærdigt i verden. Og hvis det er det, der sker i USA, jamen, så synes jeg, du skal boykotte. Oscar? Ja, min holdning er fortsat, at det er fuldstændig ligegyldigt, om vi i Danmark gør noget som helst. Som eksperten herovre sagde, så udgør vi jo ingenting af den samlede amerikanske økonomi, og man må bare anerkende, at amerikanske produkter smager bedre, og langt hen ad vejen, jamen, altså, så gør det jo ingen forskel. Nej, men Sebastian, så vil jeg lige spørge dig efter i dag. Hvad er så det første amerikanske produkt, du vil skille dig helt af med? Det er et godt spørgsmål. Altså, jeg har prøvet så vidt som muligt allerede at gøre det, men jeg må så sige, at næste gang jeg skal købe en ny computer, så bliver det ikke amerikansk. Og det samme med min telefon. Jeg vil også prøve at se, om jeg kan begrænse mit forbrug af de sociale medier, men det er der så mange grunde til at gøre, så det er ikke kun på grund af det fra USA. Hvad for en computer vælger du i stedet for? Ja, det ved jeg ikke endnu. Jeg håber først, det er om mange år. Jeg har ikke brug for en ny computer lige nu. Nej, okay. Oscar, har du tænkt dig at opgive rigsfællesskabet? Kommer du til at forbruge amerikanske varer, som det passer dig? Ja, det gør jeg. Ja. Det synes jeg. Og hvad er det første amerikanske produkt, du går ud og køber, når vi går herfra? Jamen, jeg kunne da godt tage et smut hen på McDonald's bagefter. Ja. Det vil da fornøje mig meget. Ja. Jamen, det er også i orden. Det er jo op til ens egen, som I selv siger. Selvfølgelig at det et hvert individ må træffe beslutningen selv om, hvorvidt vedkommende ønsker at boykotte eller ej. Ja. Jeg kunne godt tænke mig lige at snakke lidt mere om det her med sociale medier, fordi det er jo det, der er humlen i det hele, det vi bruger allermest, som de har. Er der chance for, at Europa kunne lave et alternativ til det? Sebastian, hvad tænker du? Helt klart. Det tror jeg da, og håber jeg da på. Der er rigtig, rigtig mange europæiske firmaer, der er i fuld gang med allerede. Jeg vil da blive meget, meget overrasket over, hvis vi bruger de samme sociale medier om 5-10 år, som vi gør i dag. Og så vil du bruge det i stedet for? Forhåbentlig, ja. Hvor hurtigt tror du, det går, før de har lavet et produkt, du vil kunne bruge? Ja, men det kan jeg jo ikke sige. Jeg kender ikke til produkterne, men jeg prøver så vidt som muligt allerede at begrænse mit forbrug af de sociale medier. Så jeg ved ikke, om det er faktisk den retning, vi går, eller om der bliver noget erstatningsprodukt fra Europa. Jeg håber bare, at der kommer noget, som er bedre end det, vi har nu fra USA. Og Oscar, jeg kan næsten tænke mig til svaret, men tænker du, der kommer et bedre alternativ end Facebook? Måske, hvis hele EU-systemet ønsker det, så skal der nok komme noget. Det synes jeg da egentlig også, der er grund til at bakke op om, fordi de her amerikanske tech-virksomheder jo langt hen ad vejen er ret skødesløse i forhold til, hvordan de fører forretning. Det tror jeg godt, du også vil være enig med mig om. Så det vil jeg da håbe, ja. Men jeg tror, det kræver, at man støtter det fra EU's side af. Jeg tror ikke, at det er muligt, at private initiativer bare vil kunne gøre det alene. Der vil skulle være rigtig, rigtig store investeringer. Godt. Tusind tak til jer begge to. Og selvom at vi jo fik en dejlig kærlighedshistorie og afrunding på det hele, og I blev enige, så synes jeg stadigvæk, det har været en dejlig og spændende snak til jer. Det var altså alt, hvad vi nåede her i aften, og forhåbentlig så er vi blevet klogere på, hvad vi kan og bør gøre i forhold til USA. Hvilken fremtid venter for samarbejdet mellem Europa og Danmark og USA? Det må tiden vise. En stor tak til alle de gæster, vi har haft med. Anita Virm Jørgensen, som er direktør i Danske A-kasser. Og så skal vi sige tak til Oscar Ingvartsen, som er Danmarksdemokraternes Ungdom, og Sebastian Grubri, som er fra Socialistisk Folkepartis Ungdom. Selvfølgelig også en stor tak til vores dejlige publikum, og jeg ser jer derhjemme. Vi skal lige slutte af med noget lækker musik fra vores husband Salut. Mit navn er Tanja Bynke. Tusind tak, fordi jeg fik lov til at guide jer igennem programmet. Tak for i aften. Like a diamond in the sun, we will shine until the end. Like a whisper in the space, our love will never fade. Like a flower waits the rain, like
This is where I'm meant to be. Like the sun with warming rays. And I'll